Der var engang en pebernød med navnet Hans. Årgang 2005, og derfor nogenlunde stadig den bedste af slagsen. Hans levede sammen med sine brødre og søskende i den lille skål. Humøret var som altid højt. Hans var heller ikke i år blevet spist, for han var nemlig stadig en pebernød med ekstra peber i sig. I år var der havnet en stor julekalender på bordet, hvor pebernødden tilbragte det meste af deres tid. Hver dag var en låge blevet åbnet, og en chokolade havde forladt julekalenderen, uden at sige noget. Pebernødderne var en smule spændte på, hvad der ville ske den 24. december, hvor den store sidste låge ville åbne sig. Hans havde altid godt ville prøve at tale med en julechokolade, men havde aldrig rigtig turde spørge dem om noget. Men i dag havde Hans lidt ekstra mod i sig. I dag, den 24. december, skulle han prøve at tale med en julechokolade. Hans stod foran den store kalender, spændt op til lir og diverse, som nu kun en pebernød med ekstra peber kan være. Han blev lidt søvnig i det, og hans øjne begyndte at lukke sig lidt. Men så var det, at der lige pludselig stod en julechokolade foran ham. Den stod og så på ham, smilende og sagde, "Hej, mit navn er Choco24. Hvem er du?" Hans svarede spændt, "Jeg er pebernødden Hans. Hyggeligt at møde dig." Nu var Hans endelig faldet i snak med en julechokolade, og lod sig derfor ikke holde tilbage med diverse spørgsmål. Efter en god snak sagde Choco24 dog pludselig, "Men det er nu så trist at være lukket inde i 24 dage. Jeg glemmer aldrig, da vi blev fortalt om den lyse jul med alle julelysene." Det fik Hans til at tænke på, hvad hans bedstefar Paul havde fortalt ham, dengang han blot var et lille peberkorn. "Husk på, Hans, vejen til lykken er ikke kun gennem gløggen, men snarere et lys i ansigtet. Ho, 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 hæk." Hans stod og så på Choco24 og sagde, "Kom med, jeg kan vise dig, hvor flot julen og dens lys kan være." Så viste Hans en masse forskellige julelys til Choco24, som blev rigtig glad. De fandt endda lidt julesne. Hans havde styr på det med ild, så Choco24 smeltede slet ikke alt varmen. Julehyggen var i hus, og pebernødderne fik igen i år holdt en god jul, nu med en ven mere. Rigtig glædelig jul.